Hej, dette er fjernundervisning for dem, der ikke kunne komme til BIM-mødet den 27. april 2009. Først synes jeg, det er lige på sin plads at tale om Mr. B. Det er selvfølgelig Peter Bartholdy. Jeg synes, han skal hyldes, for han er fantastisk. Han laver et kæmpe arbejde for vores biforening som sekretær og kasserer. Han er uhyre flittig, ikke bare med at skrive og huske os på ting, vi kunne glemme, men han slæber også rundt på kaffe og tekander, bærer boller og stod for hele madarrangementet, da vi havde begyndt at kursus på Samsø. Peter er virkelig til stede. He is being. Han er utrolig i sine mentorprojekter. Nu er han også blevet mentor på Samsø. Han har allerede købt et titurskort med færgen, og han har bundet sig til 4 lørdage i løbet af sommeren. Stor hyldest til Mr. B. Lad os give ham en klapsalve. Så er der programmet for i dag. Først skal I høre, hvordan det gik med begynderundervisningen på Samsø i lørdags. Så vil jeg ønske velkommen til de nye medlemmer, der er kommet i vores biholderforening siden sidst. Jeg vil orientere om en brochure, der er kommet fra Danmarks Biholderforening, der handler om bier og skoleundervisning. Jeg vil orientere om begynderkursus, der bliver afholdt af Danmarks Biholderforening i maj måned. Så skal vi tale om bierne her og nu. Hvor meget plads skal de have? Kan de finde på at sværme? Vi skal tale droneøvning. Endelig vil jeg fortælle om min golde dronning. Og så vil vi tage kalenderen, de nærmeste hændelser, der sker inden for den nærmeste fremtid. Så er det Samsø-kurset den 25. april. Det var en stor succes. Ingen i bestyrelsen havde i vores vildeste fantasi troet, der ville komme 22 kursister. Samsø har 4.100 indbyggere. 23 var tilmeldt. En havde meldt afbud, fordi han skulle til Færøerne eller Grønland eller sådan noget. De andre 22 kom og brugte en lørdag fra 9 til 16.30. De var rigtig interesserede. Rigtig mange var straks parat til at gå i gang med at holde bier, og har allerede bestilt bier, og har hentet dem i tirsdags fra Poul Erik. Det er godt, fordi der er ikke for mange bier på Samsø. Det er sådan, at der kun er en tiende del af den bitæthed, som der er i Odderområdet. Og Samsø har en vidunderlig natur, der er meget biegnet. Tillykke med alle dem, der har fået bier. Allerede på nuværende tidspunkt er der 6 fra begynderkurset, der er blevet medlemmer af Danmarks Biholderforening. Fra venstre Sune Petersen, naturvejleder på Samsø. Hans plan er at have bier et par år, og så se om han kan implementere demonstrationer af bier i sit job. Der er Anne og Tom Albertsen, smed på Samsø. Holger Rasmussen, pensioneret landmand. Erik Rus og endelig John Wayne, som i mange år har arbejdet for Elisabeth og hendes mand i frugtplantagen. Velkommen til jer alle. Vi har også i Odder fået et nyt medlem. Det er Anne Kirkterp fra Hørning. Kun Peter og Vinnie har haft mulighed for at møde Anne indtil nu, da hun var til materialemøde hos Poul Erik for 2 uger siden. Vi glæder os til at se hende i skolen i gården. Velkommen til Anne. Så vil jeg orientere om, at der er kommet 2 nye foldere fra Danmarks Biavlerforening. Den ene folder er beregnet til biavleren, og den anden til skolen. Vi vil se, hvordan de ser ud indeni. Først er der folder til biavleren. Inden i den folder er der en vejledning af, hvad man anbefaler, at du skal vise, når du har skolebørn, der kigger ned til bierne. Det kan være, at du vil foretrække at vise dronningen, og vise yngel, og vise honning med tavle med honning, osv. På den anden side er der forslag til projekter, som man kan arbejde med. Det kunne være arbejderbier, det kunne være blomsterbier, det kan være honning. Mange forskellige emner, som man kan tage op og gennemgå, og selvfølgelig skal man gennemgå dem alt efter, hvilket alderstrin børnene er på. Man anbefaler at dele børnene ind i fra 1. til 3. klasse, fra 4. til 6. klasse og fra 7. til 9. klasse. Her er altså et godt materiale, som man kan bruge, hvis man skal have undervise børn i biavl. Og så er der folderen til skolen. Her er det meningen, at du på indvendig side af
Pjæsen skal skrive dit navn og adresse, og så aflevere skolen folderen til skolen. Så kan skolelæreren, skolelederen kigge lidt på, hvad der står om bier og biavl, hvad målet er med undervisningen, den praktiske ting, hvordan man kan gennemføre det, at biavleren kan komme på skolen og fortælle, eller klassen kan komme ud til biavleren og se ned til bierne. Når de så i ro og mag har siddet og kigget og vurderet og fundet, det er da godt nok spændende, det kunne de godt tænke sig at benytte sig af, jamen så kan de ringe til dig, og så kan I aftale, under hvilke omstændigheder det skal foregå. Her har I altså to brochurer, som er gode til at hjælpe med at få gang i undervisning af skoleelever. Det er ikke beregnet til at erhverve direkte nye medlemmer, men det kan da godt være, at børnene går hjem og prikker til deres mor og far bagefter og siger, skal vi ikke have bier i baghaven? Og så er det jo noget. Den 16. og 17. maj i år er der kursus for yngre biavlere på Dalum Landbrugs skole ved Odense. Det er et kursus, der er beregnet til yngre biavlere, det vil sige folk, der har haft bier i et halvt til et helt år, måske lidt mere, og som nu trænger til lidt mere systematisk undervisning. Kursusprogrammet er spændende. Det er Ejgil Holm, som der har skrevet lærebog i biavl, som underviser i bier og blomster. Det er Claus Landsvarker, der underviser i dronningavl. Det er ham, der skriver månedens biarbejde. Det er Flemming Weisnes, en af vores konsulenter i Danmarks Biavlerforening, der underviser om sunde bier, og Flemming er utrolig inspirerende at høre på. Det er Asger Søgaard Jørgensen, der underviser i biplanter. Det er vores daglige leder i Danmarks Biavlerforening. Prisen for kurset er 1600 kroner, og det dækker kost og enkeltværelse på Dalum Landbrugsskole. Skynd dig at melde dig til hos Danmarks Biavlerforening. Det var så første del af fjernundervisningen. Hvis du vil høre mere om den mere praktiske del af bioundervisningen, så skal du gå tilbage til mailen og klikke på anden del.